En dag består af 86.400 sekunder. Hvert eneste sekund indeholder utallige muligheder, hvoraf kun én kan blive til virkelighed. Sekunder. Det der er et af dem. En uge består af 604.800 sekunder. En måned. 2.629.746 sekunder. Et år. 31.556.926 sekunder. En livstid. 2.366.820.000 sekunder. Hvert eneste sekund indeholder utallige muligheder, hvor kun én kan blive til virkelighed. Hvert sekund har evnen til at skabe et liv og slette et andet. En dag består af 86.400 sekunder. Det der er et af dem.